Velkommen til video nummer 7 om økonomi på B-niveau. Den her video handler om ædere, deres funktionelle grupper, deres navngivning, reaktionstyper og deres fysiske egenskaber. Så ædrene har en funktionel gruppe, som er bare sådan en oxygenbro mellem to carbonkæder. Det er altså bare et O, som man skriver her, og man kalder den funktionelle gruppe for en ædergruppe. Ædere som dem her, de kan opdeles i to kategorier. De simple og de blandede, og en simpel er sådan set bare, hvis de her to carbonkæder, der ligesom sidder fast på oxygenet, de er ens, ligesom vi kan se her. Og en blandet er, hvis de to carbonkæder er forskellige, som det er hernede. Når man har de her ædere, og så skal navngive dem, så gør man det, at man siger de her carbonkæder, som om at det var sidekæder, og så efterfølger man ligesom det med endelsen æder. Så det vil sige, at hvis vi har en simpel en, så er de to carbonkæder jo ens, og når vi har to af dem, så ved vi, at vi skal sige de foran deres navn. Så her, hvor vi har en æder med en metylgruppe og metylgruppe, så er det her altså de metylæder. Herover, hvor vi har etylgrupper i stedet for, har vi altså de etylæder. Og de etylæder er værd at fremhæve, fordi den er så udbredt, at den oftest bare kaldes for æder. Så hvis man har en eller anden opskrift på en forbindelse, man skal lave, og der står, at man skal bruge æder, så mener de nok, at man skal bruge diethyletter, og ikke bare en hvilken som helst æder, man kunne finde på. Hvis man har blandet, så gør man jo det, at man igen siger de her to carbonkæders navn, og så stiller man dem alfabetisk efter hinanden, som om det var sidekæder. Så her, hvor vi har en metylgruppe og en etylgruppe, så kommer den altså til at hedde etyl, metyl, æter. Og her, hvor vi har en propylgruppe og en etylgruppe, så kommer den til at hedde etylpropylæter, altså fordi E kommer før P og E kommer før M. Reaktionerne for æter, der er kondensationsreaktionerne klart de vigtigste at snakke om, for det er sådan, man laver en æter, nemlig ved at kondensere to alkoholer med hinanden. Og her der har jeg taget et eksempel med, hvor vi laver en blandet æter, så det vil sige, at vi har to forskellige alkoholer. Man kunne selvfølgelig også have to ens alkoholer, så vil man få en simpel æter herover. Men altså har man som her propan etol og etanol, så kan vi kondensere et vandmolekyle fra dem ved at tage OH-gruppen og et H fra etanolen, lave vand. Og det vi har tilbage, det kan jo så sætte sig sammen til at blive til en æter. Det er lidt væsentligt, når man snakker om den her kondensation, dem er der jo mange molekyler, der ligesom kan lave, at refererer man det op mod ester, så er det ret væsentligt, at den modsatte reaktion her jo typisk vil være en hydrolyse, men den er altså ikke særlig udbredt for æterne, fordi når man laver en æter, så er den sådan set ret stabil modsat, man kan sige for eksempel esterne, hvor det var ret vigtigt, at man ligesom lavede ligevægtspile her, fordi reaktionen kunne løbe begge veje. Det er altså ikke i overhovedet samme grad tilfældet med æterne. Så æterne er ret stabile. Æterne kan ikke så meget mere. De kan godt lave en meget bestemt type substitutionsreaktion, som sagt, fordi de er stabile. Og det de kan lave af reaktion, det er, at hvis man tager et hydrogenhalid, og haliderne det er jo de her grundstoffer, eller ioner og grundstoffer, som står i hovedgruppe 7, så fluor, klor, brom og jod. Hvis man tager dem sammen med hydrogen, altså for eksempel her hydrogenjodid, så kan man godt lave en substitution, hvor man får, man kan sige, byttet, man kan sige hele den ene sådan carbonkæde på ens æter med jod, og så bliver der sat et H på den anden, så det vil sige, at man får altså dannet en alkohol af en passende sidekædelængde, og så en sådan, sådan et halogenid på en almindelig sådan alkankæde. Det her, det er, skal der jo påtage sig, det er sådan set også en ligevægt, og der er ellers ikke rigtig så mange andre reaktioner, som æter kan lave. Og lige præcis af den årsag, der bruger man faktisk tit æter til at være opløsningsmidler, fordi de reagerer meget sjældent med det, man ligesom hælder i dem. En anden grund til, at man bruger æter som opløsningsmidler, det er, at de også har en eller nogle gange bruger dem i hvert fald, er, hvis man har nogle molekyler, som har sådan en lidt sådan tvetydig polaritet, kan man tit opløse dem i æter, fordi æter også selv ligesom har en lidt tvetydig polaritet. Æter indeholder jo kun den her ætergruppe, så de har ikke nogen hydroxygrupper, så de har ikke lavet hydrogenbindinger. Og det betyder, at æter på grund af det her oxygen, jo så må være sådan svagt polært, hvis de er forholdsvis små, men hvis de bliver større, er de meget upolære. Og lige præcis
man kan sige de små her, eksempelvis diethylæderen, som jeg snakkede om, var meget anvendt før, der kan man se, at den splandbarhed af vand er sådan i den meget lave ende, men det kan ligesom godt lade sig gøre. Især hvis man sammenligner den med, eller man sammenligner med for eksempel noget som en alkohol i butan-2-ol, så er opløseligheden sådan væsentligt mindre. Men det betyder også, at der er mange stoffer, som har sådan en ikke for stærk polaritet, men dog stadig en, at de vil være ret opløselige ædere. Og man kan sige, at på den måde kan man også opløse både nogle forholdsvis upolære, men også forholdsvis polære stoffer i diethylæder. Derover så kan man også se på æderne, at de vil på grund af deres moderat polære egenskaber selvfølgelig heller ikke have nogle særlig stærke bindinger intermolekylært, så det betyder, at de kan lave nogle forholdsvis moderate dipol-dipol bindinger ud over deres London-bindinger. Så sammenligner vi æder med f.eks. alkoholer og alkaner, så kan vi se, at jamen, altså, alkoholerne de kan jo lave hydrogenbindinger, så de har utrolig høje kogepunkter, mens at eksempelvis alkanerne jo ikke engang kan lave dipol-dipol-bindinger, så der har, man kan sige, æderen alligevel et par grader, eller 10-20 grader mere, at løbe på i forhold til kogepunktet. Så den ligger også ligesom som en mellemvar her igen. Det var nogenlunde, hvad der var at sige om æder. Det var ikke så meget, men det er heller ikke en stofklasse, som bruges super meget på kemi på B-niveau. Næste video, den kommer til at være her, og man kan se quizzer og opgaver inde på gymnasiekemi.